Vi spiser kage. Lækker kage. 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 Det smager godt. Synes du, kagen smager godt? Ja, det smager rigtig godt. Jamen, det kagen smager godt. Kage. Vi er bare så awesome, vi er. Ja, fordi vi spiser kage. Mega awesome. Nu er vi færdige med at tykke. Og nu får jeg næsehue eller et eller andet på. Nej, nu skriver hun nogen. Hvad sker der? Hvad? Awesome! Hvad? Det er så awesome! Vi er så mega awesome! Med stort udråbstegn! Woohoo! Awesome! Woohoo! Og så spiser vi kage. Fordi vi er simpelthen bare... Elsker kage! Er jeg ikke god til igen? Vi elsker kage! Kage! Mega. Det kan ikke stå der for helvede. Ja. Kage! Skal vi først lige... Okay. Woohoo! Og så er der kage! Vi har allerede optaget 2 minutter. Og bang! Jeg troede det var sommer, Jose. Jeg troede det var sommer, mand. Når jeg allerede vågnede i december måned. Der er ikke noget kage. Jo, det kan jeg skaffe. Skaffer du kage? Kage! Woohoo! Kage! Tror du, man kan skrive kage med kage? Nej, det tror jeg, man kan. Det tror jeg godt. Prøv at se her. Så er det mig, der får. Ja, okay, hvis man laver den meget stor, så kan man gøre det. Ja, det kan man gøre. For ikke du kan få det til at stå der. Ej, det er ikke noget af det. Mangler du lige en til der? Ja. Du mangler bare et E nu. Nej! Så, jo! Nej, vent lidt. Den skal bare. Den er der ikke. I har ikke set den. Er vi færdige nu? Ja. Hej! Hej! Hej igen! Vi er awesome.